statistikopgave 1. A. Bestemt particenteret middeltallet for handler med enhedsfamiliehus fordelt på landsdel i Danmark i 4. kvartal 2007. Jeg har indskrevet mine observationer i hvor mange gange observationen forekommer, og at vores nedre kvartil er 439, og vores median er den midterste værdi er 1218, og vores øvre kvartil er 1600. Derudover får vi også vide, hvor middeltallet er, det vil sige gennemsnittet, og det er 1054,9. Og det er jo det samme som for at beregne gennemsnittet, siger man sum af observationerne, divideret med antal observationer, og det er også det, jeg har gjort her. Så får jeg det til det samme som en spejl regnet ud til. Dernedest i B skal vi tegne på samme figur et boksplot for hver af de to fordelinger. Vi har opgjort antal handler med enhedsfamiliehus fordelt på landsdele. Her har vi allerede fået opgivet partisættet, som jeg har indskrevet her i liste af regneark, og nu vil jeg så lave et boksplot for hver af fordelingerne. Vores minimum, som er 181 handler, svarer til laveste antal handler. Og vores nedre kvartil, som er 439 handler, som er et udtryk for, at 25% af landsdelene har et antal handler på 439 eller derunder. Og vores median, som er den midterste observation, på 1218 handler. Og vores øvre kvartil, som er 1600, som svarer til 75% af landsdelene har et antal handler på 1600 eller derunder, og vores maksimum, som er et udtryk for det højeste antal handler. Og for at tilføje vores kvartilsæt for 2010, så trykker vi højre klik hernede og tilføjer her er forskellen mellem de to bokser, og overordnet kan man sige, at antallet af handler med enhedsfamiliehus er faldet fra 2007 til 2010, fordi vi kan se her, at medianen i 2007 var 1218 handler med enhedsfamiliehus, hvorimod det i 2010 er faldet til 830 handler. Og derudover kan man se, at faldet især med enhedsfamiliehus, eller faldet for handler med enhedsfamiliehus især er faldet i de landsdele, hvor der førhen har været mange handler. Så det vil sige, at man kan se, at der har været et fald her, hvor i de 50% af landsdelene, som befinder sig efter medianen. Og til sidst kan man sige, at der i 2007 forekom større variation i antallet handler med enhedsfamiliehus på tværs af landsdelene sammenlignet med 2010. Så vi kan overordnet skrive, at et fald i antal handler med enmandsfamiliehuse i alle landsdele, men især i de landsdele, hvor der førhen har været et højt antal handler. Og til sidst kan man sige større variation i 2007. Ses en opgørelse over aldersfordelingen blandt Folketingets medlemmer i 2011. A. Tegn en sumkurve over aldersfordelingen og bestem partisættet. Jeg har indskrevet mine intervaller for aldersfordelingen her, og den tilsvarende frekvens, som vi har fået opgivet. Og så har jeg indskrevet mine endepunkter for at danne min sumkurve, og nu vil vi udregne den tilsvarende kumulerende frekvens, og det gør vi ved at sige cumulative sum af vores frekvens, og så regner den kumulerede frekvens ud. Nu vil vi udregne vores kumulerede frekvens, og så går vi ind og
demokratisættet og laver zoomkode, går vi ind i grafvinduet under grafindtastning og punktplot. Og så indskriver vi vores x, som er endepunkt, og vores intervaller, og vores y, som er en kumuleret frekvens. Kumuleret, trykker enter, så trykker vi højreklik for at sige vindue. Fedt, så fremtræder vores punkter her. Lave linjestykker imellem vores intervaller, så vi kan lave vores sumkurve. Og så kan vi se, så starter vores interval ved 25. Så vi indtegner 25 her på x-aksen som et punkt, og det gør vi ved at gå ind i geometri, punkter og linjer, punkt på, klik vores punkt her, og trykker højreklik for at få oplyst koordinater, og skriver 25, og går vi ellers ind bagefter og siger geometri, punkter, linjestykker, og så kan vi trykke punktet, og lave linjestykker imellem intervallerne. Ja, og jeg har lige færdiggjort min sumkurve på næste slide, og nu vil vi bestemme partisættet, og det gør vi ved at indtegne nogle rigtige funktioner, så vi går ind i grafindtastning, funktion, trykker 25, 60, 75, og i de punkter, hvor at vores funktioner skærer sumkurven, det svarer til de punkter, hvor at vores sumkurve passerer y-værdien 25, 50 og 75. Men for at få oplyst de præcise skæringspunkter mellem funktionerne og sumkurven, så går vi lige ind i grafen, eller går vi ind i geometri og skæringspunkter. Så kan vi trykke på først vores funktion, og så vores linjestykke, og sådan fortsætter vi ellers bare. Og så vil vi gerne lige have oplyst vores koordinater til skæringspunkterne. Går ind i, trykker højreklik for at få oplyst koordinater. Godt, og så ser vi, at vi har fået bestemt vores kvartilsæt, og vores nedre kvartil er 35,5 år, og vores median er 43,6 år, og vores øvre kvartil er 54,3 år. Mange procent af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år. Så skal vi finde ud af, hvor mange procent medlemmer der er 67 år eller under, og det gør vi ved at gå ind i vores grafvindue og sige geometri, punkt på, og finde det rette interval, og så indskrive et punkt og få oplyst koordinater, og så siger vi 67, og så ser vi heraf, at y-værdien er 97,6, og det svarer til, at 97,6% af medlemmer er 67 år eller under, og hernæst vil vi finde ud af, hvor mange procent af medlemmer der er 57 år eller under, og det gør vi på samme måde som før, ved at indskrive et punkt, og siger igen geometri, punkt på, finder intervallet for oplyst koordinater, og siger 57 år. Vi vil gerne vide det for 57 år eller under, mange procent. Og her ser vi, at det er 81,7% af medlemmerne, som er 57 år eller under. Og hvis vi vil finde ud af, hvor mange procent af folketingsmedlemmer, som er 57 år, eller er mellem 57 år og 67 år, så skal vi finde differencen mellem de her to punkter, så vi siger altså bare 97,6% minus 81,7%, og vi får 15,9%, så det vil sige, at 15,9% af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år.